Jeg tror, at tingene kan blive rigtig gode her. Jeg synes, det er rigtig flot. Det ser rigtig godt ud i hvert fald. Vi står nu i et hus med uventede arkitektoniske løsninger, hvor nyt og gammelt mødes i et nyt fællesskab. Det er gået rigtig fint i dag. Vi er kommet godt fra start. Det vi har set nu, det er jo 10 eller noget, tror jeg. Har masser af tilbud og masser af inspiration under et tag. Og det gør det nemt at kunne vælge kulturen i en travl hverdag. Jeg kan godt lide at finde DVD'er, som jeg kan se derhjemme. Så kom det. 100 år senere. Hops! Så stod vores hus. Det er de 8 gruppeformænd, som har valgt, hvad der skal puttes i. I kultur indgår begreber som tid, menneske, nysgerrighed, historien, skabelsen og hvor kommer vi fra og udvikling. Mursten er også symbol på bevarelsen af pakhuset som en repræsentant for en periode, hvor mursten var hovedbyggemateriale. Multikulturhuset og den nye havn er tegn på den udvikling, som Sønderborg er inde i, hvor vi er gået fra en traditionel industri- og fiskerihavn over spritbådene til nu at blive et havnekraftcentrum for arkitektur, design, turisme, viden og kultur. Så fandt jeg en lille byggemand bobsæt i Lego, som egentlig symboliserer meget godt det kæmpe byggeri, der er i gang hernede på havnen, med multikulturhus og boliger og hotel og kollegier og parkeringshus. Der var en smagløsning på de lidt gamle byvåben, og jeg skal helt så sige, der var ikke helt uden sværslag. Men efterhånden synes jeg, de har lært at elske det alle sammen. Og jeg synes, det symboliserer både noget udsyn og noget sammenhængskraft. Det udsmykke, det symboliserer 1864, krigen og spejlenes leje. Det er derfor, det blev lagt ind. Den indeholder så en billedserie, 31 billeder, symboliserende 31 byrådsmedlemmer. Men 31 billeder, som fortæller, hvad der skete i 2017 i Sønderborg Kommune.